Medlemsskaren spænder fra almindelige gadekrydskatte til sådan en her. Nuser. Nuser, som er en... Hvidbuget pygmæpindsvin. Et hvidbuget pygmæpindsvin. Hvor er det et vildt kæledyr? Ved navn Nuser. Ja. Er det et dyr, du kunne forestille dig, at din søn Texas, en dejlig dreng, kommer hjem og siger, far, far, Rasmus over på skolen har fået sig et hvidbuget pygmæpindsvin. Sådan et vil jeg også have. Ja. Vil du lukke den i husstanden? Nej. Det vil jeg ikke. Jeg tror, jeg vil lukke ud til Katty. Og se, hvad der sker. Nej, men det er, hvorfor har man sådan noget? Det er jo simpelthen... Det er fordi, dumt. Det er fuldstændig ligesom almindelig kæledyr. Prøv at se her. Man kan nok få brug for både plaster og pincet, hvis man kæler for meget med nuser. Men et pindsvin er hyggeligt selskab, og pindsvin er kvikke små dyr. Og han har til dels lært at lyste sit navn. Og han kan mere end det. Han er renlig og går på bakken. Han går på bakken, ja, han går på bakken, ja. Lige så snart de åbner 1. maj, mand. Bum, så er det op på pindsvin-motorcyklen, du. Så kører vi. Og jeg var også nede og sidde bag på et pindsvin, ikke? Bare sidde og holde der med de der pigge der. Hvad har man bremse?